Hvem fanden er det, der forfølger mig? Hvem er jeg? Fuck! De er lige bag mig, mand! Jason! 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 Hvad er Jason? Jeg er Jason! Nice, man. Hvad er den lige gået i gang? Ja, det er sgu lang tid siden, at vi har snakket sammen. Jeg var sgu glad for, at du lige gad at tage mit opkald der. Går det godt ellers? Ja, strålen. Så bare se på den. Vi sad og så film. Hvad var det nu, der skete? Hvorfor er de efter mig? Hvad så? Har du så set toren og træerne? Hvor skal du hen? Jeg er på toilettet. Hvorfor kommer han ikke tilbage? Så vi ikke film. Hvad skete der? Hvorfor kan I ikke huske det? Jeg ventede og ventede. Er de stadig efter mig? Hvorfor er det, det sker for mig? Fuck. Blod. Det er mit blod. Fuck, har jeg gjort? Toilettet. Toilettet. Luk jer derude. Det var mig. Fuck, Jason. Du skal væk herfra. Det skal være nu. Fuck, mine hænder. Jonas, stop. Der er ingen grund til at løbe mere. Hvem der? Du er tryg i rammer. Nej! Jeg er nødt til at tænke over, hvad det er, der er sket. Dr. Victor! Det er ikke din skyld. Det er ikke din skyld. Jo! Du hedder Jonas. Nej, jeg hedder Jason! Du hedder Jonas. Din hvad hedder Thomas. Han var ikke et medlem af CIA. Jo! Nej, det kan ikke være rigtigt! Find ud af det nu. Det er ikke dig, der har gjort noget. Du skal tilbage. Luk steder! Thomas er væk nu, og du bliver nødt til at huske det ordentligt. Nej! Det var mig! Det var ikke dig, der gjorde det. Jeg er kniven og blodet! Jonas, du skal tilbage til klinikken. Klinikken på Glostrup. Du skal gøre dig rask. Du må indse, hvad der er sket. Det går ikke, du bliver ved med det her. Der er gået for lang tid nu. Lang tid? Thomas har slået sig selv ihjel. Han slog sig selv ihjel den aften. Det er slut nu. Du skal stoppe. Indse det nu. Thomas! Nej! Er du klar? Tilbage til klinikken. Film må stoppe. Ja, Filmen er slut nu. film er slut.